alle sammen, du. Men så bare forholde sig. Ja, det er jeg. Jeg har ikke lavet så meget, som jeg har. Tillykke. Og tillykke. Og tillykke. Tillykke. Det er rigtig spændende, ikke? Jo. Ja, ja. Nå, har I fået en anden behov nu? Ja, ja. Det var en lidt kedelig behov, måske. Ja. Tillykke. Tillykke. Kom så. Så har I også mærker i hovedet. Det har vi fået billeder af. Tillykke. Der er også Ludo her. Tillykke. Så nu er der tilbage. Jeg er lige sådan. Jeg er lige sådan.